Hej, jeg hedder Christian. Jeg er herude i Den Magiske Have i Fredensborg. Det har været en fuldstændig fantastisk oplevelse. Jeg har lige været igennem en session, og jeg har været på en rejse. En indre rejse, som jeg ikke havde fantasi til at tro var mulig. Jeg var en af dem, som var lidt skeptiske omkring det her, og jeg tænkte, der måske nok lidt for meget hokus pokus, eller jeg troede ikke rigtigt på det, nok ved uvidenhed. Men fuldstændig fantastisk. Jeg har været steder, og jeg har haft nogle oplevelser, der var helt vildt, som jeg slet ikke havde fantasi til. Og nu sidder jeg her med en fantastisk følelse, og skal bearbejde det her. Og det er helt vidunderligt. Det er så fantastisk. Det er ikke sidste gang, jeg er her. Tusind tak.